Nu skal vi til noget helt nærværende, som vi også lige fik nævnt fra en formand og fra en minister i en læsekrise. Og måske svaret på spørgsmålet, som vi prosaisk har stillet, hvorfor fanden læser de ikke? Det er Simon Skov Fugt, som er national forskningsleder af den store internationale PIRLS-undersøgelse, som jo har fået relativt meget medieomtale, som måske også er noget af afsættet for det, at man blandt nationalpolitikerne nu også er begyndt at tale om, at vi bliver nødt til at gøre noget. Jeg ved, at Simon vil give jer et godt indblik i både den internationale undersøgelse, og måske også komme med nogle bud på, hvad det så er, vi kan stille op, og det har vi efterfølgende også inviteret et panel til at diskutere, eller jeg har sagt til dem, at vi faktisk ikke skal diskutere, vi skal samtale om at finde nogle konstruktive løsninger, og det er nogle af dem, der har magten til at skabe de her ændringer. Så Simon, værsgo, scenen er din. Simon? Du på. Op for helvede. Tak. Ja, hvorfor fanden læser de ikke? Vi har en læsekrise. Hvis man er interesseret, så lægger mine slides op på det der kortlink, som man kan gå ind på nu eller senere, og hente dem. Jeg tror også nok, at der er et eller andet med, at de bliver sendt ud på en eller anden måde undervejs. Der står, hvorfor fanden læser de ikke? Og de i den her sammenhæng, det er jo vores børn og unge. Men som jeg også kommer ind på lidt senere, så kommer der også til at handle en lille smule om jer. Fordi I som voksne har en altafgørende indflydelse på, hvad vores børn gør. Læsning i dag har jo selvfølgelig udviklet sig, fordi vi har fået internettet. Det her det er luseguiden.dk, som foregiver at være en objektiv guide til behandling af lus, men som er reklame for et bestemt luseprodukt. Det her det er abortlinjen.dk, som umiddelbart også giver indtryk af at være objektiv rådgivning omkring abort, men som er drevet af en forening med et stærkt dogmatisk kristen livssyn, som er imod abort, derfor er det ikke objektiv rådgivning. Og så er der jo så selvfølgelig det her, som jeg går ud fra, at vi herinde godt kan blive enige om, at det er vigtigt i forhold til det, læsning som en del af vores identitetsdannelse, og i forhold til vores væren i verden, og vores ordforråd og vores læring osv. Inden jeg sådan begynder at fortælle om, hvor galt det står til, for det gør det, så bare lige kort lidt om baggrunden for de to undersøgelser, jeg taler om. Jeg taler ud fra PISA og PIRLS, hvor jeg jo så er den nationale forskningsleder på PIRLS. Og sådan i hovedtræk, så handler PIRLS om 4. klasse, og PISA handler om 15-årige. Der er en hel masse elever med i begge undersøgelser, det vil sige, det er nogle store repræsentative undersøgelser, der bliver lavet. Og der er så også 6% i begge undersøgelser, der er ekskluderet på grund af det, der hedder alvorlige læse- og skrivevanskeligheder den ene, eller dysleksi den anden. Og så er der det sidste hernede, at begge undersøgelser er sat op på en 500-point skala, som er sådan noget meget almindeligt at gøre i det. Men det, der er vigtigt at understrege i den sammenhæng, det er, at 500 point i den ene undersøgelse kan ikke sammenlignes med 500 point i den anden undersøgelse. Så det er heller ikke så vigtigt. Når vi så kigger lidt på, hvad PIRLS og PISA undersøger, så går de begge to ud fra nogle tilgange til læseforståelse, altså læseforståelsesprocesser, som er ens for dem begge to, sådan mere eller mindre. Og så er elevernes læsescore delt ind i 4 kompetenceniveauer, som I kan se hernede, eller i PIRLS i 4 og 8 i PISA. Det er sådan ikke så interessant. Det, der er det interessante, det er det her nede i bunden, at øverst, der har vi de læsere, som vi kan kalde for funktionelle læsere. Det vil sige, at elever, der faktisk er i stand til at læse og forstå det, de har med at gøre. Og nederst har vi så det, vi her kan kalde funktionelle analfabeter. Det vil sige, at elever, der reelt ikke kan læse alderssvarende. Når vi så kigger på resultaterne, så ser det en lille smule trist ud. Igen minder jeg lige om det der med 500 i den ene, er ikke lige med 500 i den anden. Men når vi kigger på PIRLS-resultaterne, så kan I se et signifikant fald fra 2011, hvor vi opnåede vores bedste resultat, til 16 og igen til 21.
Og på fuldstændig samme måde PISA, så ser vi et signifikant fald fra 2018-undersøgelsen til 2022-undersøgelsen, hvor det egentlig gik ret godt indtil da. Men det korte og lange er altså, at vi ser signifikante fald i elevers læsekompetence på både 4. klasse og blandt de 15-årige. Vi ser det samme signifikante fald i Norden. Det går lidt værre i nogle af de andre nordiske lande, end det gør i Danmark. Men det er altså en international tendens, det her med, at vi ser de her fald. Altså for alle lande, så går det ned ad bakke i begge undersøgelser. Når jeg så zoomer ind på Pearls, og så, fordi det er jo de der pointe, jeg står og snakker om nu her, det er et gennemsnitligt resultat. Og her er der så selvfølgelig værd at bemærke, at et gennemsnitligt resultat, det er et gennemsnit af de her 5-6.000 elever, der har været med. Og de har selvfølgelig en stor spredning. Det hernede, det er de laveste kompetenceniveauer i Pearls i 2021, hvor I kan se, hvordan udviklingen går fra, at vi får flere og flere svage læsere. Til gengæld så har vi en ret stabil top i Pearls på 11-12% hele vejen igennem. Det er sådan set meget fint, men det, der er det interessante her, det er, at den udvikling, som vi kan se, det er i Pearls, at det er de gode læsere, der bliver færre af. Til gengæld så bliver der flere svage læsere. Så vi har en stabil top i Pearls, men en bund, der synker. Billedet er nogenlunde det samme i PISA. Ikke helt. Det her det er igen sådan en indikation af spredningen, hvor at, hvis vi kigger op i toppen, så kan vi godt se, at vi har fået en faldende top i Pearls, eller undskyld, i PISA 2022. Og til gengæld har vi så fået et alvorligt fald i bunden i forhold til alle andre undersøgelser. Og det, der så selvfølgelig er værd at bemærke her, det er ligesom afstanden fra den ene ende til den anden. Altså den her, som vidner om den her spredning, som jeg talte om før. Og spredningen, den er også afbildet på den her måde i Pearls. Det her er ikke en hat eller en elefant, der er inde i en hat, eller hvordan det nu er med en lille prins. Hernede har I skalaen, som vi kører fra 200 til 800 point. Det bliver de alle sammen beregnet på. Og det, I skal lægge mærke til, det er, jo højere hatten er, jo flere læsere er der inden for det her felt. Hvis man så kigger på det, der hedder 5%-percentilen, som betyder, at de 5% svageste læsere, så har de en gennemsnitsscore på 409 point. Og hvis vi kigger på 95%-percentilen, det vil sige, at de 5% bedste læsere, så har de et gennemsnit på 649 point. Med andre ord, en afstand på 240 point imellem de svageste og bedste læsere. Så kigger vi på piger og drenge. Det er en flot tabel. Og tabellen den viser det samme, nemlig at piger læser bedre i en dreng i Danmark, og det har de altid gjort, det er der ikke noget nyt i. Og vi kan se på den næste kolonne, at forskellen på piger og drenges læsekompetence er signifikant. Det er der heller ikke noget nyt i. Det, der er interessant her, det er den sidste kolonne, det der hedder en difference-in-difference-analyse, det vil sige, er der forskel på forskellen? Og der er svaret nej. Med andre ord, piger og drenge, de læser på nogenlunde samme afstand af hinanden. Men, lidt simpel matematikregning, ikke? Det her, det er 12 sat op over for 240. Det er bare lige for at give en idé om, hvad der er det vigtige i det her. Den der kønsdiskussion. Skid hul i den. Det er pis ligegyldigt. Det er afstanden mellem de svageste læsere og de bedste læsere. Ja, der er lidt flere drenge blandt de svageste læsere, og lidt flere piger blandt de bedste. Men der er mange drenge blandt de bedste, og der er mange piger blandt de svageste. Så hvis jeg hopper tilbage til den der, jeg havde fremme før med kompetenceniveauerne, så har vi altså 19% i begge undersøgelser på kompetenceniveau 1, og så har vi 6% elever, der er ekskluderet. Og jeg kan godt så meget matematik, at jeg kan regne ud, at vi har altså 25% læsere i vores grundskole, som reelt ikke kan læse. Det synes jeg fanden fløjt med er et problem. I Pearls undersøger vi så også elevernes læsning inden for to forskellige læseformål, nemlig skønlitterære læsning og læsning af informerende tekster. Og heroppe kan I så se udviklingen i den skønlitterære læsning, hvor vi kan se, ja, der er et fald. Og det er det samme, som vi kan se i de informerende tekster også. Men når vi så zoomer ind på signifikansforskellen, det vil sige p-værdien, så kan vi se, at det gennemsnitsresultat, vi har i 21, kun er signifikant forskelligt fra 11, hvor vi havde vores bedste resultat. Hvorimod, at læsning af de informerende tekster er signifikant forskellig dårligere inden for de informerende tekster i 2021. Med andre ord ser vi et større fald i elevernes læsning af informerende tekster, altså af faglitteratur. Når vi så kigger på læsning i fritiden, og der kommer igen nogle fine tabeller her, øverst der har vi læsning, som vi
i Pearls af en meget mærkelig grund kalder at læse for sjovt. Det er altså skønlitterær læsning. Og så har vi informerende læsning hernede. Og det, I skal lægge mærke til her, det er, hvad betyder det, når man rent faktisk læser? Det er helt entydigt deroppe, at jo mere man læser, jo bedre gennemsnitsscore har man. Det er ikke det samme mønster i læsning af de informerende tekster. Der er altså ikke en tendens til, at hvis man læser meget faglitteratur, så bliver man også bedre til at læse. Med andre ord, det vi kan se i Pearls, det er, at det er læsning af skønlitterære tekster i elevernes fritid, som betyder noget for deres læsekompetence. Det fundamentale problem er altså, at andelen af svage læsere stiger, og at de svage læsere læsekompetence også falder. Så der er ligesom to problemer i det. Vi får flere svage læsere, og de svage læsere bliver endnu sværere, end de var tidligere. I 4. klasse kan vi så se, at de dygtige læsere ligger stabilt, men som jeg viste før, så ser vi også et let fald, eller et signifikant fald er det faktisk i PISA, blandt de 15-årige. Så konklusionen er, at vi ser altså signifikante fald i elevernes læsekompetence. Og her ser jeg så, at fritidslæsningen, det er fandme nøglen til at gøre noget ved det. Fritidslæsning af skønlitteratur i bogform. Det kunne måske godt lide. Jeg tænker, at det er publikum, der siger nogle ting til her, ikke? Og så skal jeg så svare på, hvorfor fanden de ikke læser. Og der er selvfølgelig rigtig mange, især politikere, der har sagt, at det er også coronas skyld. Og det er også meget tydeligt at se her, at det her det er en graf, der viser fra de forskellige pølseundersøgelser, hvor mange lande er steget i gennemsnit, og hvor mange lande er faldet. Og vi har aldrig nogensinde set så massivt et antal lande, der er faldet i læsekompetencer, som vi gør i 21. Det er der også lavet nogle studier af. Det er jo lige den samme tendens, der er i PISA, altså at vi ser det her fald på verdensplan. Men hvis vi så kigger ind på sådan lidt nærmere på det, så kan vi faktisk også se på den her graf, jo længere tid der har været nedlukket, det er den vej, og den anden vej, det er så deres læsekompetencer. Der er en ret tydelig sammenhæng imellem antal af dage, de nationale skolesystemer har været nedlukket, og så elevernes gennemsnitlige fald. Men når jeg så kigger på de nationale test i læsning fra 4. klasse, her kan vi se udviklingen i Pearls fra 2011 til 2021, og den næste, det er så udviklingen i den nationale test. Corona, den var der. Med andre ord, så køber jeg ikke forklaring om, at det her det er kun et coronaspørgsmål. Vi kan se, at de danske elevers læseglæde falder. Vi har faktisk næsten førstepladsen. Det er kun de norske elever, der læser, der har mindre læseglæde end de danske. Vi har i Danmark 14% elever, der godt kan lide at læse. Det er et signifikant fald fra 2016, hvor vi havde 20. Til gengæld ser vi så den signifikante stigning i elever, der ikke kan lide at læse, som nu er oppe på 36%. Og igen, når man så kigger på, om de kan lide at læse deres gennemsnitlige læsescore, ikke? Altså udviklingen fra 21 til 16, ikke? Så er det helt tydeligt at se, hvad der sker med gennemsnitsscoren derned af. Det betyder rent faktisk noget, at elever kan lide at læse. Forældrene synes heller ikke lige så godt om at læse mere. Igen kan vi se faldet fra 2016 til 2021, og vi kan se en let stigning i andelen af forældre, der ikke kan lide at læse. Når vi så kigger på socioøkonomi, eller det, som vi kalder for ressourcer hjemme, fordi vi faktisk ikke spørger forældrene om deres lønindtægt, det er sådan set, det er derfor, vi kalder det ressourcer hjemme, det er det samme spørgsmål, så har Pearls en skala, der gør det op, hvor vi så kan se, at vi har 54% elever, der har høj grad af ressourcer hjemme, 41% på middelniveau og 5% på lavt niveau. Og det, der er summa summarum og konklusionen her, det er, at det her, det er altafgørende for elevers læsekompetence. Af regnemæssige statistiske årsager, så slår vi de her 5 og 41 sammen, så vi har 46% her. Så det er lige nogenlunde to lige store grupper, vi har med at gøre. Og når vi så begynder at køre kørsler, hvor vi kigger på, hvad betyder SES'en, altså den socioøkonomiske status i hjemmet, hvad betyder den for elevernes læsekompetence, så skal I kigge hernede i bunden og lægge mærke til den lodrette forskel. Elever med høj socioøkonomi, som læser mindre end en time, mindre om 10 om ugen, har den der score, der er over 50 points forskel ned til middelniveauet. Og det er det, der går igen hele vejen hen. Med andre ord, vi har et forholdsvis stort issue i forhold til det socioøkonomiske.
Og det her, det fortsætter, sådan set, hvis jeg ellers skulle få den til det, så kører det samme. Tendensen er det samme. Der er også et flot billede af Michelle der, for I har noget at kigge på undervejs. Men det korte og langt er, vi bryder ikke i nærheden af den sociale arv i Danmark. Så spiller de sociale medier en rolle. Nu har Michelle den her bog liggende herovre, Børn og Unges Læsning. Den ligger her. Den kan jeg godt anbefale at læse. Det, man blandt andet kan se i den, det er de her grafer, og det, de grafer viser, det er sammenhængen mellem elevernes fritidslæsning og deres forbrug af sociale medier. Og det, der er pointen her, det er, jo mere eleverne bruger sociale medier, det er x-aksen, desto mere falder deres fritidslæsning. Hvis jeg ellers skulle få min computer til at tak, gør som jeg skulle. Med andre ord, det betyder fandme alt, hvad eleverne gør i deres fritid. Så er der det her med skærmdebatten, som også blev berørt lidt tidligere i forhold til det. Der er faktisk en del forskning, som siger, at det er nok lidt mere nuanceret, end at skærme er noget lort. Der er lavet nogle forskellige undersøgelser om det, og generelt så peger de på, at det faktisk ikke handler så meget om, om det medie, man læser på, altså bog eller skærm. Det handler mere om, hvad man læser. Konklusionen derfra, det er, det er bedst at læse skønlitteratur i den traditionelle bogform, mens fagtekster udmærket kan læses på skærme. Derudover så viser undersøgelser også, at eleverne faktisk godt er i stand til at vælge selv, hvis de får lov til, hvor de skal læse ting. Og så er der det her berømte meta-review af Delgado og hans kollega, som viser igen det samme, at medieeffekterne, som det hedder, det vil sige sig, effekten af at læse i bogform eller på skærm, den stemmer ikke overens. Med andre ord, det er svært at sammenligne to forskellige ting. Det er altså to forskellige måder, vi læser på i bøger og på skærme. Med andre ord, så siger jeg, at det er en sammenligning af pære og brandbiler, der bliver lavet her. Og sådan i oplysningsåndens perspektiv, så vil jeg gerne demonstrere det. Der har vi en pære, og der har vi en brandbil. Og jeg ved godt, at jeg har en høj akademisk uddannelse osv., men min konklusion er, at det her, det er ikke det samme. Hvis der skal være noget på tale, så kan man måske sige, at det er her, den største lighed er, men det skal I ikke udtale jer om. Elevernes erfaring med det pågældende medie betyder altså mere for deres læsekompetence i forhold til det. Og derudover så er der selvfølgelig også det at have mere i den her tankegang, at når man undersøger læsning, som jeg gør, så gør man det på tid. Og det er altså en stressfaktor. Fordi når jeg sidder og læser for mig selv, så er der som regel ikke tid på. Så konklusionen herfra, det er, ja, analog læsning bør prioriteres, men det skal ikke ske på bekostning af digital læsning. Så har jeg sagt nogle gange det her med hjemmet, og det vil jeg gerne understrege. De voksne, både derhjemme og sådan nogle som jer, er selvfølgelig rollemodeller for eleverne. Og det, jeg kan se i Pearls data, det er, at det er altafgørende for elevernes læsning, hvad de voksne og i særdeleshed deres forældre gør omkring dem. Opsummerende, corona kostede 0,14 point i gennemsnit per dag, og det skal siges, det er jo så et gennemsnit blandt de her næsten 400.000 elever, der var med i hele Pearls-undersøgelsen. Vi kan se, at elevernes læseglæde og hyppigheden med, hvilken de læser derhjemme, er signifikant faldende. Vi ved også fra en anden undersøgelse, som jeg ikke har været inde på her, at vi har nogle udfordringer med de læremidler, der bliver brugt i grundskolen i forhold til at lære eleverne at læse. Læreruddannelsen er blevet rundbarberet. I 2013 blev linjefaget kørt ned fra 70 til 40 i CCS. Nu er det så blevet sat op til 50, og det ved jeg ikke, om kommer til at betyde så skide meget. Skolebibliotekerne er blevet nedlagt og blevet omdannet til pædagogiske mediecenter. Det vil sige, at vi har en udvikling, hvor vi har nogle læsespecialister, der er blevet omdannet til læringsgeneralister. Skolebibliotekaruddannelsen blev nedlagt i 2014. Lærerne har været igennem nogle ret alvorlige ting omkring deres arbejdstid, og vi kan se det her stigende forbrug af sociale medier blandt børn og unge. Og jeg udtaler tit, jeg fatter ikke, hvad børn skal med mobiltelefoner. Punktum. Så ved vi også, som det også blev nævnt tidligere i formiddags, at
der er jo den glædelige nyhed, at der sker faktisk noget positivt på biblioteksområdet. At der kommer flere, og det er selvfølgelig også en af nøglerne. Og jeg konkluderer, som jeg har sagt 15 gange efterhånden nu, det er forældrene og hjemmet, der betyder noget. Jeg kan godt tvinge hesten til truet, men jeg kan ikke tvinge den til at drikke. Der er tre aktører her i forhold til eleverne. Der er skole, der er hjem, og så er der ja. Og det kan man så lave sådan en sej forkort. Det elsker forskere at lave sådan en forkortelse, ikke? SHB. Kan I mærke det? Jeg tænker, I vil hellere se den der, ikke? BSH, det ligger også bedre rytmisk i munden, ikke? Jeg tror nok, at jeg vil sige, at det skal være sådan her. HBS, det lyder bare ikke lige så sejt som BSH, men altså. Hjemmet er afgørende, bibliotekerne er afgørende, og skolen betyder selvfølgelig også noget. Det er jer, der må stille spørgsmålene. Tak. Jeg hedder Daniel Madje, jeg er fra Randers, og jeg er politiker. Jeg sidder i kulturudvalget i Randers. To spørgsmål, tror jeg, det er sådan nogle næsten ja-nej spørgsmål. Det første, du siger på et tidspunkt grundskole, så mit spørgsmål er, er det grundskole eller er det folkeskole? Altså det vil sige, grundskole, det er jo dem alle sammen. Og det kunne være, for det står ikke på slidene deroppe, men du sagde grundskole, det er så alle skoler, også friskolerne, ja, der er med i de tal. Det var et ja. Ja. Godt. Der er repræsentativt udvalg af friskoler med, ja, også. Ja. Og så min næste spørgsmål er, at jeg er politiker, så jeg skal agere på det her og tage svære valg osv. Der var intet omkring etnicitet. Nej. Og når jeg skal agere på sådan noget, så har jeg jo forskellige politiske områder. Og et af dem, det hedder integration, og så er der andet, der hedder skolepolitik, og så er der noget, der hedder kulturpolitik. Ja. Hvor meget etnicitet er det her? For der er altså forskel. Selvfølgelig er der snitflader, men der er stor forskel på, om jeg skal tage nogle integrationsgreb, eller skal tage nogle skolegreb, eller skal tage nogle kulturgreb. Det korte svar er, at det, jeg kan se i Pøls, det kan du så læse i rapporten, for jeg har ikke slidet med, det er, at det, vi kan se, betyder noget, det er, om eleverne er i Danmark, når de er 3 år gamle. Det er der, den ligger. Elever, der ikke er født i Danmark, men som har kommet til fra det fyldte 3 år, de læser lige så godt som de danske. Det vil sige, at det er de elever, der ligger i bunden. Det står i rapporten, og jeg kan det ikke i hovedet, men den er helt entydig. Og det er en af dem, som vi virkelig, virkelig har tjekket igennem. Fordi der kom selvfølgelig ministerielle spørgsmål i forhold til det der. Men med det sagt, så er det jo heller ikke nogen hemmelighed, at ikke-etniske dansere læser signifikant dårligere end etniske dansere. Men jeg vil stadigvæk sige, at det største problem, det er ikke etnicitet. Det største problem, det er andelen af svage læsere. Jeg hedder Lars Bornes og er bibliotekschef i Silkeborg. Jeg har to spørgsmål til dig. Det ene, der skal jeg bare have afklaret, om du faktisk har svaret på det. Så jeg siger lige, hvad jeg tror, dit svar var. Til svar har i skolereformen givet over en halv milliard til trykte lærebøger og undervisningsmateriale over 10 år. Ifølge det, du sagde lige før, så får det ikke afgørende betydning for læselysten og læseglæden og læsekulturen blandt de unge, fordi den foregår faktisk i fritiden. Sådan udlagde jeg din tekst og det, du sagde. Det er helt korrekt. Tak. Fordi jeg synes, det er en kæmpe misforståelse, der er sket, fordi vi har været igennem de der puljer, hvor der er blevet givet penge først til forlagene, fik penge til at lave digitale læremidler, og så fik kommunerne penge osv., og der er ikke noget, der er hjulpet en skid. Og jeg tror desværre heller, jeg er glad for, at der kommer flere bøger på, CFU'erne, men det er ikke det, der løser problemet. Det er jeg også glad for, men jeg tænkte nok, det ikke løste problemet. Mit andet spørgsmål er et rigtigt spørgsmål. Det handler om platform. Altså, du har en skole gjort, at for eksempel hjemmet betyder alt, og det lyder enormt sandsynligt. Men når vi så snakker platform, der synes jeg, du går fra det ene til det andet, ikke? Men du valgte til sidst, formodentlig i veneration for det trykte medie, at bogen nok var det bedste, når det handlede om at få læseglæden tilbage og læsekulturen tilbage. Og jeg vil gerne udfordre synspunktet, for der er mange ting ved den her trykte bog, som er upraktiske. Du sagde også, at de skulle fungere side om side, men du bliver nødt til at sige det en gang til, hvordan du ser på de to platforme.
Og hvordan du synes, at jeg for eksempel som ansvarlig på det der bibliotek, jeg arbejder på, skal håndtere den forskel der? Jeg er ikke et splitsekund i tvivl om, at den bedste måde at læse skønlitteratur på og at lære at læse på, det er i bøger. Ikke et sekund i tvivl. Og så ved jeg ikke helt, altså, når du så spørger til forhold til den digitale læsning, altså nu ved vi har BookBytes, som er herude et eller andet sted også, og altså de her digitale og så videre, det ved vi jo også er en måde at læse på. Men altså, hvis jeg skal svare dig kategorisk, så bliver jeg nødt til at sige, bøger er bedre til skønlitterære læsning, end skærme er. Punktum. Men en af de ting, som vi også ved, det er, at vi har ikke undersøgt skønlitterære læsning på skærme nok, til at vi ved, hvordan det præcist opfører sig. Og det andet, jeg vil sige til det er, at de resultater, du ser heroppe, det er resultaterne fra Pearls 2021, som er en digital undersøgelse. Det vil sige, at eleverne har læst det hele på skærmen. Gennemsnitsresultatet i det, der hedder brobygningsstudiet, altså det, hvor vi har lavet sådan, det er sådan, man gør teknisk for at finde ud af, måler vi det samme, når vi undersøger læsning digitalt. Derfor har vi haft 1.500 elever, der har 1.400 eller andet, der har læst på papir. Deres gennemsnitsresultat er 538 point. Altså fuldstændig det samme. Så evidensen er ikke helt evident? I forhold til fordybelseslæsningen, jo, det er den. Der kommer ikke flere spørgsmål lige nu. Men det er ikke sådan, så vi er slut med det her. Jeg synes egentlig, at Simon han skal have en hånd.